programmet præsenteres af Odset. Jeg synes egentlig, det er en kamp, hvor vi er i kontrol. Det meste af det faktisk har bolden, og så da vi egentlig føler os mest i kontrol, så får de lavet to mål på os, hvor vi hvor måske halter lidt efter, og måske får en falsk tryghed måske. Men jeg synes faktisk, det er en kamp, at vi har kontrol i lige på nær de sidste 20-25 minutter, hvor vi mangler lidt på tanken. Du siger selv, at I mangler lidt på tanken, og du sagde også til mig, inden du kom herop, nu lige ned og få en lille puster. Ja. Det er jo en varm dag i dag. Hvor meget føler du, det spiller ind, både på dig selv og holdet? Jo, men det spiller helt vildt meget ind. Jeg tror, man kan se det på begge hold. Anden halvleg er helt andet end en første halvleg. Solen den dræner os fuldstændig for energi, så den er selvfølgelig meget at sige. Når man sådan er bagud 2-0, som I jo er, og du siger ellers i fin kontrol, og så kommer på 2-2, og så brænder strafspark på 2-2, hvad er det så for en følelse, man står med? Jo, men man står der lidt med en følelse af begge ting. Man ville selvfølgelig gerne have vundet, nu når vi havde strafsparket, men samtidig, hvis man ser på de sidste 20-25 minutter, så skal vi måske være tilfreds nok med at få udgået. Og hvad med dig selv? Hvordan synes du, det gik i dag? Nu var det din første start i 20 minutter? Jeg synes faktisk, det gik fint, så længe der var benzin på tanken, som man kan sige, ikke? Så synes jeg, det gik fint. Jeg fandt gode rum og mistede selv bolden, og synes jeg egentlig fik sat meget godt op foran, så egentlig okay tilfreds med min præstation i dag. Programmet blev præsenteret af Odset.